Hvis der kom nogen og gav mig 10 millioner, ville jeg ikke smide det efter gymnasiesektoren lige nu. Gymnasiesektoren i alt, herunder også mange gymnasier uden for de større byer, har rimelig velkonsoliderede økonomier, sund egenkapital, fin balance. Men nu står vi altså et sted, hvor udkantsgymnasierne ikke har fået en ny løsning, men mister det midlertidige tilskud, de skulle bruge til at holde hånden under dem. Altså på Lemvig, der har de allerede skåret fransk væk. På fysik A, der går der kun 4 elever. Altså, så hvis regeringen ikke forlænger det her midlertidige tilskud på 500.000, så kommer man jo til at skære de små valghold væk. Jeg er godt klar over, at nogle gymnasier er udfordret. Jeg vil så også sige, at nogle af de gymnasier, som kommer til at mangle den her 500.000, når jeg kigger i regnskabstallene, så er det ikke de mest udfordrede dele af uddannelsessystemet. Men der er særligt i nogle landdistrikter en udfordring med, at elevgrundlaget bliver smalt. Både fordi der er nogen, der søger ind mod de større byer, og fordi ungdomsårgangene falder. Derfor er det også en hovedprioritet for mig, når vi skal se på ungdomsuddannelsernes samlede taxameterstruktur, at vi flytter økonomi fra nogle af de gymnasier, hvor der er flere og flere unge, og hvor der er flere og flere elever på gymnasierne, og til nogle af dem, hvor der er færre.